så siger vi 3, 2, 1, og de tilbehørende begynder nu. Vi er godt kæmpet, det er modigt, stilles op på en scene foran så mange Randers fans. Så siger vi 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stop! Og Roskner har havde 6 stykker sørøverskum i munden! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 stykker sørøverskum til Jakob! Rock cloud! 4, 6, 8, 10, 12, 14 stykker sørøverskum! Vi har en vinder! Mange gange til lykke, Alvin! Og kan vi ikke lige give alle tre modige deltagere en hånd?